Jeg skal bevise formen for volumet af en kegle. Altså, at hvis jeg har en kegle, som jeg har her, så er volumet V lige med en tredjedel pi gange h gange r i anden, hvor at r er radiusen og h er højden. Godt. For at vise det, så har vi altså udgangspunkt i opdrejningslegemer. Så jeg tegner koordinatsystem og en ret linje fra Oreo, der går op koordinatsystemet. I den rette linje her, der siger jeg, at den går igennem punktet, som vi kalder for h, r, som altså repræsenterer højden af keglen ud af x-aksen og radiusen af keglen op ad y-aksen. Den her rette linje kalder vi for f, og funktionen for f kender vi som en ret linje, som er ax plus b. Eftersom at vores rette linje går igennem origo, så må b være lige med 0, eftersom det er den, der bestemmer, hvor den sker i y-aksen. Og a, vores hældningskoefficient, den kan vi bestemme til at være lige med a, være lige med r over h. Og det skyldes, at a må være lige med hældningen. Og det skyldes, at hvis vi gerne vil beregne hældningen af en linje, så hvis vi har to punkter, f.eks. vi kalder for y2 og x2 her, og x1 og x, og y1 der, så er hældningen der lige med y1 minus y2 minus y1 over x2 minus x1. Og eftersom at y1 og x1 befinder sig i origo, er det derfor lige med 0, og vi får derfor, at vores hældningskoefficient er lige med y2 over x2, altså r over h. Så vi får altså, at f af x er lige med r over h gange x. Jeg vil nu dreje den her linje omkring x-aksen, sådan så at vi får en kegle. Kan vi se her. Og beregne volumet af den. Og jeg ved, at volumet for et legeme, som jeg drejer, for en funktion, jeg drejer omkring x-aksen, er lige med v, som er lige med pi, gange det bestemte integrale fra a til b af f af x i anden dx. Jeg kan derfor indsætte f af x i min formel her, så jeg får, at v er lige med pi gange det bestemte integrale fra 0 til mit punkt h af r over h gange x i anden dx. Jeg tager jeg tager den her ud. Jeg kan lige huske at de parenteserne ud, så jeg får, at pi gange bestemte integrale fra h til 0 er lige med r i anden over h i anden gange x i anden dx. Eftersom at det her er en konstant, så kan jeg sætte det ud for integralen, så jeg får, at pi gange bestemte integrale fra gange r i anden over h i anden gange bestemte integrale fra 0 til h af x i anden dx. Så jeg kan tage integralen, sådan så vi får, at volumet v er lige med pi gange r i anden over h i anden er tredjedel x i tredje fra 0 til h. Jeg tager integralet, sådan så at
Vi indsætter h, først h på x's plads, så vi får, at pi gange r i anden over h i anden gange en tredjedel, tredjedel h i tredje. Og så skal jeg så indsætte jeg 0 på x's plads, og eftersom at når jeg indsætter 0 på x's plads, at det hele bliver ganget sammen, at det bliver 0, så vil jeg ikke at skrive det her, da jeg vurderer, at det er lidt unødvendigt. Jeg ganger nu h op i brøken, så vi får, at en tredjedel pi gange r i anden gange h i tredje over h i anden. H i tredje går ud med h i anden, sådan så vi bare har r i anden gange h. Og vi får altså, at en tredjedel pi af volumet lige ved en tredjedel pi gange r i anden gange h. Så vi kan se, at det som vi skulle bevise. Det vil altså sige, at formlen passer.